Hej igen. Jamen, sindssygt god uge i den her uge, kan jeg fortælle. Jeg går bare sådan de forgangne 2 uger har jeg snakket en del om det her empiri-indsamling, data, jeg skulle på plads, surveys, jeg skulle have svar på. Og det har været en lidt tungere proces og været svært at få nogle af de folk i tale, som jeg gerne vil. Specielt de her brugere, som ikke havde kommenteret, som bare var besøgende på hjemmesiden. Men i den her uge, jeg har fået en masse ned på skrift, en masse godt ned omkring metoden og omkring de her surveys, og hvad de har givet svar på, hvorfor var der nogen, der ikke var så villige til at svare på det, og jamen, sådan er der ligesom kommet et meget essentielt afsnit på plads omkring den her viden, indsigt i de brugere af siden, både dem, der ikke konverterer, men også dem, der har valgt og kommenteringspunktet den her følgeseddel, der skal indsendes, så jeg har information på begge dele nu, og dermed også et fundament for ligesom at gå i gang med nogle ting i forhold til den testside, jeg skal lave. Det skal munde ud i, at jeg vil komme med et optimeringsforslag til Computer 112 omkring den her data-gendannelse-service, som jeg sætter fokus på. Og der begynder det altså virkelig nu at lægge an til, at jeg kan lave den side. Og dermed jamen, så skulle den også gerne nå at blive klar til årsskiftet, så jeg kan få den ud her i starten af januar 2014. Derudover så har jeg prøvet i dag lige at sammensætte opgaven. Det er sådan, jeg har arbejdet i flere forskellige dokumenter hele tiden. Men nu har jeg lige sat det sammen for at give et overblik og prøve at læse det hele igennem på en gang. Jeg vil altså sige både indledning, teoriafsnit, sådan noget som videnskabsteori, metodeafsnit, til- og fravalg af framework, og de her metodeafsnit omkring surveys, svar på surveys, analyse af det. Der begynder simpelthen at være en helt god opgave i det. Og det viser også, at jeg faktisk skrevet lidt over 35 sider. Nu har jeg i rå tekst. Det skal selvfølgelig redigeres en del. Der skal skrives til, der skal redigeres fra. Men jeg har i hvert fald et rigtig godt fundament nu. Og nærmer mig også her, hvor jeg er klar til at udarbejde det her testforslag, som altså skal op i starten af det nye år. Og så er det, at jeg skal have testet, hvorvidt det er, at man kan overtale flere besøgende til at blive rigtige betalende kunder. Så ja, vi er rigtig, rigtig godt i gang med specialeprocessen her. Og jeg tror, videoen her er med til at lige holde mig op på det. Og derfor så er det også fedt, at du lige vil se med. Og jeg håber, vi ses igen i næste uge.